Jeg hedder Lise Klemmensen, og jeg er medejer og konstruktør hos tøjfirmaet Curves by H&L. Sylab har gjort for os som virksomhed, at vi har fået en større forståelse for, hvordan man er iværksætter. Og Sylab har gjort, at vi har fået et større netværk, som gør det nemmere for os at komme ud med vores ting. Mit navn er Stine Sandermand, og jeg er grundlægger af modevirksomheden Sandermand, som jeg har startet i år. Min tid her på Sylab har påvirket mig på to måder. Både i forhold til min forretningsmodel og i forhold til mit kreative virke. Min forretningsmodel er blevet påvirket på den måde, at jeg har valgt at gå udenom detailhandel for eksempel. Fordi at der er mange af de andre piger, der har haft problemer med butikker, der ikke har for eksempel betalt eller har haft problemer på den måde. Og så har det simpelthen påvirket mig at sige, at så går jeg udenom detailhandel. Rent kreativt har det givet mig en frihed, fordi vi har jo virkelig nogle fede rammer. Vi har al den plads, hjertet kunne begære, og maskineri og sådan noget til eksperimentering. Og faciliteterne betyder rigtig meget for mig som designer, så jeg har virkelig frie rammer, ja.